En stor hånd, mine damer og herrer. Grevinde Katja! Ja, han kommer her med sin svøder, og jeg kan se, at hun har vandrepokalen med. Den vandrepokal, som man kan være heldig at vinde, men det vil hun selv fortælle en hel masse om. Dette er den anden af mange turneringer, som skal ende i den sande vinder. Og jeg vil nu give ordet til grevinde Katja af Rosborg. Kom frem og hyld dine ridere. Vi skal bare tage riderne på plads. En stor hånd til alle riderne. Og vi er nu har vi kale og grevinde. Yes! Lad os så se. Vi giver dem en stor hånd. Yes! Den store hånd til alle riderne. Jeg glæder mig til at vinde i dag! Der er nogen, der tror, de kan vinde. Velkommen til alle. Velkommen til ridere, irskmænd, væbner og alle godtfolk. I dag er der en stor dag. Og vi har dommeren klar, han så lige får det hele går ordentligt til. Yes. Og Herman, han har udfordret, hvad var det, det var Svend Patry. André Falken Patry. André. Jeg kan fortælle, at det er erfaringen mod det lovende talent. Det er Herman, der har kæmpet i mange år, og det er André, der er opkommen, som nu vil vise, at han også kan være med, hvor det rigtig gælder. Og efter en lille bort for grevinden, så tror vi, vi er i stand til at sætte kampen i gang. Og denne gang, yes! Lad os så se kampen. Lad os så se, hvad de holder med. Og det var simpelthen den unge mand fra Thy. De har en rigtig stor hånd. Og nu vi kan se heroppe fra at den unge dame heroppe, som skal have vinderen af hele turneringen, er rigtig glad over, at det bliver sådan en ung mand, der lige løb med sejren. Og de bliver sat i gang af knap høj, og der øksen kører ned, og er det allerede i jorden. Herman er ved at give ham en stor hånd. Giv dem lige en klapsang. Yes. Øksen mod sværet. Theodor, ja, hvem tror han kan vinde? Hvem tror Theodor kan vinde? Lad os lige høre. Og så sætter vi kampen i gang. Og så kampen i gang. Theodor! Kom, Theodor! Hvem holder med Theodor? Han er presset. Og der bliver brugt benarbejde her. Ej, lige op igen. Det var lige på Hans. Jo, han gav ikke op. Og vi ser... det var lige forbi hovedet, der ikke ramte han.
Godt skoldarbejde der. Godt skoldarbejde. Nej, han går ud. Og der er flere ridder, der ryger på en gang der. Vi må se, der heldigvis kommer en hjælper. Yes! Og her der bliver lige et lille knækvand over for Robert mod Tom, og de er allerede på plads. Og ja! Hvem tror på gul? Hvem tror på rød? Robert mod Tom. Lad os se. Der. Det er de store sværdskab. Og han kæmper uden skjold. Læg mærke til det. Det er uden skjold. Der ryger. Godt dommer. Det er klart. Han er en god dommer. Og vi kan sætte i gang igen. Ja, kom så. Hvem står på det? Pas så. Robert mod Tom. Hvem holder med Tom? Lad os lige høre. Ja, kom så. Vi kan lige se. Hvad er det med ham, Tom? Her han sig. Nej, han springer frem. Ja, det løber igen. Han var klar. Oveni. Og ind i brysten. Så er det færdig med ham. Og det var gået. Kæmper nu. Ja, og det er Robert skjolder hans økse. Hammer. Det er simpelthen en hammer. Det er en hammer. Lad os se. Det er kamp, så er det ved noget. Det er jo udstop herovre. Franco! Han bliver blokeret. Nej! Franco høj i krumpen. Kom nu, Franco. Frank, jeg er min for sikkert. Du. Men der skal ikke falde dig. Ja! Hjælp op på den anden side af toget. Franco, sker du med? Hammer med ham! Lad os se. Nu er de helt tæt i det bræk. De kan ikke bruge sværet. Han hammer med op der og baglæg. Så, der er rød hammeren. De stopper lige kampen. Og sværet ryger. Nu bliver det hånd mod hånd. Ja da! Lad os se. Uden mål. Så er det. Skjoldet ryger også. Nu hammer det. Ja, lad os se. Det er simpelthen rigt. Det er håndkamp, så det vil noget. Hold op, Herman! Det er kun håndkamp. Theodor vinder, giver ham en stor hånd. Og husk at få jeres rum med ud af arenaen. Hvordan det ender her. Der bliver samlet point op til den store turnering heroppe, som ender med en vinder i morgen. Vinderen, der får en vandrepokal og ikke mindst en dejlig dame med. Så er dog enkelt af de kæmpende, der har lovet, at de vinder, så lader de gerne gå videre til deres herrer, fordi de kun er væbner. Og så kommer, ja! Værsgo, Harald mod Holgaard. Og det er Knold, der sætter kamp i gang. Ja, det er ikke. Det er Dobbeltråd. Skal vi have båret ridderen ud? Nej, 14. Holgaard vinder! Holgaard vinder! Der bliver kæmpet uden skjold, men med en lang landslignende og det er så mod økse og skjold. Nej, der bliver... han bliver låst! Og han bliver ude, og kommer han ud over vandet. Hvis han kommer ud over vandet, så er der ude, men han klarer det. Skal vi have slået?
han groggy, han groggy. Spændende ryger. Det er en stor hånd til vores vinder, vi skal lige se om. Aldrig er faldet, mine damer og herrer. Vi skal lige være helt sikre på, at han er vaks. Han skal bære os ud. Mine damer her, giv det med en hånd, begge to, giv det med en hånd. Giv det med en hånd. Heinrich von Stein. Heinrich von Stückendal udfordrer Hermann. Heinrich, som jo kommer fra det tyske. Fra det tyske. Og Knold, er du klar? Ja, det er sat i gang. Men det er pissefarligt, fordi der rammer på landet. Det er kæmpe. Og vi ser, og det går hurtigt, det går hurtigt. Men er det bare stillhed før stormen? Han er groggy, men han kæmper videre, Nej. Han trænger sig. Ja, det er Hermann har vundet. Nej. Han er ikke trukket sig nu, at han skal bare lige have. Han skal bare lige stang hammeren. Og frem som en offende over igennem døren. Hermann er vinder over Heinrich. Hermann. Og det er lige over vores dommer. Flaget er hejst. Så er der gang. Og det kan pulle over mod hinanden. Lige har det svære og største kritik. Der er benarbejde. Han er groggy. Han kæmper videre. Hjælpen er ved at ryge af, men han... Dommeren har styr på det. Han skal lige se. Yes. Vi skal ikke have, at hjælpen falder midt i et svært slag. Værsgo, det er godt. Han er groggy. Han kæmper, han falder. Og André er vinder. En stor hånd til André der. Og så kan han lige få lidt at drikke nu her. De kan godt trænge til at vide om på Tom Kamp. Og vi skal lige her op. Der er en sidste kamp til ære for Marine Katja og hendes datter Louise af Rosborg. Nu griber det ham sig. De er simpelthen helt ud af. De begynder at slasse uden rustning og noget. Der bliver gang i den. Vi lander her. Jeg tror, at dommerne griber ind. Vi kan se ind i det. Der er nogen, der mener, at der er sket uretfærdighed her. Jeg vil gerne undskylde mig, Jeg er lige ved at tro, at denne turnering er ved at